Hvad så allesammen, velkommen til Krause FIFA, velkommen tilbage til endnu mere Watford Career Mode her på min kanal. Det er altså episode 6, vi går i gang med her, skal vi egentlig ikke bare fortsætte med den her Watford Career Mode. Som sagt, jeg har forklaret det til jer, så videre, hvorfor der ikke kommer så meget af den, som man måske havde håbet på, og så videre. Altså egentlig er det som sagt bare mest fordi, at der er så mange andre videoer, jeg altså, er mest til at lave og så videre, så det ender op lidt med, at når vi skal huske at lave Watford, og så bliver det aldrig rigtigt til noget, men jeg vil gøre så meget jeg kan lige nu, og I skal ikke tage mine ord for det her, jeg lover jer ikke noget, men jeg vil gøre alt jeg kan fremover for at få bare én episode ud om ugen, måske to hvis I er heldige, men minimum én episode ud om ugen bliver mit mål fremover, så ja, det kan i hvert fald, det håber jeg virkelig, at jeg kan overholde den, men vi skal altså ind i næste kamp, som I kan se her mod Arsenal. Det bliver en rigtig, rigtig, rigtig svær kamp for os. Så lad os bare håbe, I kan få det bedste ud af det i hvert fald. Og som I kan se her, så kommer holdopstillingen til at se således ud. Vi starter med Rashford op foran i stedet for Amrabat, selvom det er ham, der står i venstre side, ser meget mærkeligt ud. Ellers så ligner holdopstillingen faktisk det, som en fuldstændig plejer. Altså med Kishna, Berami, Capoue, Lamela på midtbanen, som er Pereira på den offensive midt. Hule, Basuma, Capacilla og JJ i forsvaret. Og så selvfølgelig ingen ringer end Gomez på mål. Så ja. Skal vi ikke bare komme direkte i gang med kampen? Arsenal ligger godt ud her. Welbeck, det er fint spillet. Forskud sendt afsted meget tidligt i kampen. Går langt over heldigvis. Ah, det er godt lavet af Welbeck. Så er det igennem igen. Det ser ud til, at det kan blive en rigtig lang kamp det her. Dammit, der bliver dømt straffespark. Pis. Ah, det er skidt lavet af mig. Rigtig, rigtig skidt lavet. Jeg prøver at skubbe ham af bolden. Ender så med at stikke en fod ind i, den skal til at afslutte. Damn. Og som sagt, det kan blive en meget lang kamp det her. Jeg kan slet ikke få et ben til jorden. Altså, de spiller mig ud af banen Arsenal. Det kan være, vi er heldige. Og redde straffesparket. Gør vi desværre ikke 1-0 til Arsenal. Så ja, vi spiller en god rundt her. Rashford kommer faktisk fint igennem. Rashford, det er... Skulle have haft en meget bedre afslutning på der. Fantastisk tacklet. Come on. Ah, det er godt spillet igen. Og igen, så nemt er det igennem. Det går alt for stærkt, jeg kan følge med her. Kom så Barami, du er godt følge med Chamberlain. Stærkt det der Barami, fantastisk lavet. Det var så knap så godt lavet det der. Rigtig skidt spillet af mig, og så er det igen, Arsenal. Og hvor skal jeg være heldig for, at Cazorla ikke kan afslutte noget som helst, fordi så havde jeg været bagved med, jeg ved ikke hvor mange mål allerede nu. Og det går så stærkt, og igen, godt taget Gomez. Og så bliver der altså også flyttet til her, nej, hold kæft, mand. Hvor skal vi være glade for, at vi ikke er bagved med mere end 1-0, vi bliver fuldstændig kørt. Ud af banen, vi kan lige hurtigt se kampfaktoren en gang, ja, fuldt fortjent i foråret med Arsenal. Det var sjovt, fordi vores sidste kamp mod Chelsea i ligaen, det var 0-0, jeg mener den blev, hvor vi faktisk havde et par okay chancer. Jeg synes, vi spillede generelt fint den kamp, og jeg tænkte, okay, jamen så burde vi vel også kunne gøre det mod Arsenal, men nope, jeg var fuldstændig forkert på den. Jeg tænker, vi bliver nødt til at køre en fuldstændig anden formation. Den her 5-3-2 kunne vi faktisk godt, det der standardformation åbenbart. Jeg tror det er noget mere det vi har brug for, og så få smidt, ja, hvis vi nu kører med Capoue herop, og så tænker jeg, at vi har Zuma, Capacele i forsvaret, vi smækker Kabul ind samtidig med, vores midtbane består af Capoue, Pereira, Berami lyder fint, vi skal bare have en anden angreb op foran, og der tænker jeg, det bliver Isaks succes, og lad os håbe, at det kan give os succes. Nej, okay, nej. Godt, det der er Barami. Fortsæt, please. Oh my god. Fuck, så er de igennem. Shit. Oh, det er godt taget. Gomez, please ikke lad dem få det mål der. Oh my god. Hvem skulle have troet? De har måske 500-600% chancer, hvor de er, hvor Cazorla er fuldstændig fri. Og så scorer de på det der. Fair nok. Fortjent, ja. Fucking bullshit, ja. Yeah. Sådan der, fint spillet. Dybden til Rashford, hvad kan vi herfra?
Prøver at drible ind i banen, kommer ikke rigtig forbi. Holebas har bolden, afslutter med højre benet, det er ikke godt nok. Sådan der, fint spillet, fint spillet. Kommer faktisk igennem Rashford med en fin afslutning. Vores første rigtige gode afslutning i kampen. Ikke dårligt, ikke dårligt. Ah, det er godt spillet. 3-0 til Arsenal, damn. Og som sagt, det her det var en, altså, ja, det her det er en kamp, der bare hurtigt skulle overstås, fordi vi bliver fuldstændig kørt ud af banen. Altså, vi får ikke et ben til jorden. Og Arsenal laver lige sådan hurtigt, de spiller den lidt rundt på midtbanen, og jeg tænker, okay, fint, endet problem. Bum, lige to rollervinger, så I kan se, stille og roligt, det her, jeg tænker ikke, der er noget farligt. Sidt lige, bum, så kan jeg igen, jeg kan slet ikke gøre noget som helst, det er sindssygt. Og så bliver der altså fløjtet af, det er, hold nu kæft. Well, det var en rigtig sjov kamp, det der. Cazorla hat-trick var det faktisk, hold da kæft, Cazorla hat-trick alligevel, okay. Og de havde ikke engang Özil, Özil har de solgt til Barcelona, de havde ikke engang Özil. Og vi fik stadig tæsk. Okay. Godt så. Well, her har vi lige en hurtig e-mail, vi har fået, der var i sidste episode, hvor Hoffenheim jo havde budt på Amrabat. Og forhandlingerne er simpelthen brudt sammen, så vi kommer, som det ser ud til lige nu, ikke af med Amrabat alligevel. Om det skal vise sig at være en god eller dårlig ting, må tiden vise. Videre til en lidt sjovere ting. Vi har fået en mail om, at vores talentspejler er vendt tilbage med nogle spillere, han har fået kigget på. Og vi kan i hvert fald se, om der er nogen, vi vil beholde og ikke vil beholde. Selvfølgelig har han kun kigget på dem i en måned, så intet af det er sådan mega præcist lige nu. Men jeg tænker, altså vi kan godt gå af med sådan som Hammer for eksempel. Han potentielt er 52-70. Lad os bare afvise ham med det samme. Vi har 53-73. Afvise. Vi har en til 77, 79, 82 og 85. Dem vil jeg gerne lige have, han lige tager et ekstra kig på, så dem lader vi stå. Og sidst, men ikke mindst, er vi nået til Transfer Deadline Day. Og vi har altså fået et transfertilbud på Paredes, vores højreback, som vi bare skal af med. Så værsgo, Bournemouth. Tag ham fra mig. Og en time senere kan vi også se, han er blevet solgt Paredes til Bournemouth for 900.000 euro. Og altså, vi har allerede to højrebacks. Vi har Janmaat og JJ. Altså, Paredes vil ikke komme til at få noget som helst spilletid overhovedet. Well, 2 timer tilbage, det skal altså til at være nu, hvis der er nogen, der vil til at byde på vores spillere. Nope, ingenting. Okay, fint. Det vil sige, at vi kommer faktisk ikke af med flere spillere. Det var faktisk mega belastende, fordi vi har sådan 20 angriber liggende i vores trup, som jeg bare aldrig nogensinde kommer til at bruge. Men altså, fair nok, det må de så leve med. Ikke min skyld. Well, sådan er det. Vi har altså kampe, der skal vindes. Og næste modstander, der står over for os, er altså West Ham på deres nye London Stadium. Og vi kan altså se vores holdopstilling her, lavet lidt ændringer fra sidste kamp. Jeg har prøvet at sætte succes op foran sammen med Amrabat på offensiv midten, fordi Rashford og Pereira spillede bare helvede til sidste kamp. Vi har Navas og Depay ind i stedet for Lamela og Kishna. Ducouré får lov til at spille i stedet for, Kapu. Og så har vi Janmaat og Suniga ude på venstre og højre bakken. Så lad os håbe, det kan gå lidt, bare en lille smule bedre end den kamp mod Arsenal. Og så kører vi allerede. Kun få minutter spillet, og Carroll allerede ved første afslutning. Det skal nok blive sjovt, det her. Sådan der. Fint spillet. Godt lavet succes. Så han igennem. Kom udenom. Der er straffe. Oh my god, what? Sorry. Okay. Hvordan kan der ikke? Hvad er argumentet for, at der ikke er straffespark der? Oh my god. Så må vi da bare prøve igen lige bagefter. Fint spillet. Amrabat med bolden. Og tæt på at lægge den over i det lange hjørne. Fint spillet, eller fint taktet er det så. Janmaat frem til Ducouré. Prøv at finde Janmaat igen, han har stadig bolden. Frem til Ducouré. Det er faktisk fint lavet, Ducouré ligger den ind.
til Janmat, som gør det til 1-0 til os. Ja tak, fantastisk samspil mellem Ducouré og Janmat, der bare kører hele vejen ned fra næsten egen bane lidt af. Fantastisk der Ducouré, og endnu en gang viser han os bare, hvorfor at han altså mere og mere skal til at være i startopstilling for os. Janmat, lige ved han ikke score, men fint, køl nok sparket ind, 1-0 til os. Og så bliver der altså også flot til halvleg lige bagefter. Hold nu kæft, kigger lige på holdet en gang, noget der skal ændres, nogen vil have skiftet ud. Jeg har ikke set noget som helst til Navas overhovedet, men det er også bare sådan lidt, hvorfor skifte ud, når det går så fint? Jeg tror bare, vi holder det sådan her faktisk. Well, vi har spillet 77 minutter nu, næsten 78 minutter, og der er ikke sket noget som helst til anden halvleg. Det har været lidt, det kan man egentlig bare gå meget frem og tilbage, men der har ikke været nogen deciderede afslutninger. Så jeg tænker, vi lige kan få lavet et par udskiftninger. Vi har altså alle tre klar faktisk, og vi kan lige så godt, ja, vi skal bare smide lameller ind med det samme. Jeg vil også gerne have lidt flere defensive kræfter, så vi skifter Capu ind i stedet for Ducouré, og Holebas ind i stedet for Zuniga. Lige får lidt flere friske ben ind, hvis man kan sige det sådan. Op og vinder der, tak. Oh my god, please, ikke sådan her. Payet, afslutter udefra. Godt taget, Agumes. Shit, mand. Indlægget bagefter på hjørnesparket. Sådan der, godt vundet, godt vundet. Skal vi sådan set bare lige sørge for at komme ordentligt væk med den. Det får vi ikke rigtig gjort ordentligt. Åh, prøver med saksespark. Simpelthen, hvad fanden laver spillerne der? Hold da kæft. Shit, det så vildt ud, mand. Fanden ikke. Plus point for forsøg i hvert fald. Come on, ja tak, han flotter af dommeren lige bagefter. Vi vinder altså vores første kamp i ligaen indtil videre. 4 kampe spillet, 2 uger gjorde det, 1 sejr og 1 nederlag. Rigtig, rigtig fint, det er fuldt fortjent, vi vinder os her. Og West Ham, jeg synes vi spillede bedre generelt. Vi kan se, okay, jeg ved ikke hvor mange af de chancer kom fra egentlig. Det var faktisk mest til sidst, fordi de kun lige havde et par forsøg. Faktisk fra, ja, fra Payet og hvad hedder det, Sars, det var faktisk det eneste, de havde i kampen. Ellers var resten, der var ikke noget specielt at komme efter. Jeg synes, det var fuldt fortjent, vi vandt i hvert fald, som sagt. Og således er vi altså også færdige med den her episode her. Som vi kan se, vi ligger lige pt. På den 11. plads. 4 kampe spillet, 5 point. Det er ganske okay, så længe vi holder os i top 10. Det er mit mål i hvert fald, og så synes jeg, så er det i hvert fald godkendt. Lad os sige det sådan. Men udover det, så er der som sagt ikke mere at komme efter i den her video her. Jeg håber som altid, at I har nydt den. Hvis I har, så husk selvfølgelig altid at smide like på videoen, hvis I nød den. Subscribe, se til mere, og vi ses!